Hej alle sammen og velkommen tilbage til Kendte Vlogger med Lord The Christian. Hvis I ikke vidste det i forvejen, så har jeg faktisk et virkelig fantastisk forhold sammen med min kæreste, som I kan tjekke ud lige her. Altså, jeg synes selv, at jeg klarer det virkelig godt som kæreste. Ikke Lise? Du må lige redde mig her. Nå, lad os få showet i gang. Husk nu endelig at like, del, kommentere og subscribe, hvis I gerne vil have mere af det her. Bas og Anna, oh my god, du har en Kinder julekalender! Hvad laver du ellers? Jeg falder ned min trappe hjemme. Åh, det skal du ikke være ked af. Jeg formåede engang at vandre lige forbi et brev, som min kæreste har lagt til mig. Jeg ligger ude på trappen! Jeg ved, jeg bedst ude. Undskyld! Du begynder at få rigtig ondt i hovedet. Sorry Anna, det er min kæreste, hun kan godt give en slem hovedpine nogle gange, sorry. Du ser ikke med vel, Lise, det håber jeg sgu ikke. Bygger du da ellers på showet, Anna? Det er et ret sådan kedeligt afsnit, faktisk. Nå, okay. Nå, Dalvlog, vi skulle anmelde nogle skraldespande i dag, fordi mit show er lort. Ja. Jeres skraldespande i Aarhus, de er faktisk kedelige. De siger ikke noget. Prøv at høre vores. Fucking svin, mand. Der er ikke noget bedre end en dejlig varm drink om morgenen, var Dalvlog? Da jeg skulle til Aalborg her i weekenden med min mor, så ville hun gerne have en kop te, men hun kunne ikke lige finde det varme vand. Mor, jeg tror, du skal trykke der, hvor der er sådan noget vand, der kommer ned i en kop, måske. Tror du, det er den? Ja, det gør jeg. Prøv at trykke. Gud, det var den. Yeah. Nu skal du passe på, at du ikke lige kører for hurtigt der, Dalvlog. En gang, der skulle jeg rundt i et sving, hvor der var mega glat, og jeg kører bare med 150 km i timen på min cykel og laver sådan en 360 grader vending op i luften. Åh ja, der er masser af is dernede. Lad os drøne igennem det. Hvad, Sofie? Hvad plejer I at lave til jul? Hvis vi sover under juletræet fra den 23. til den 24. så er vi med julemand. Han er sgu da for fed til at komme ned igennem skorstenen, og fordi han ved, det er familie Laursen, så vælger han sgu da at skide ned af skorstenen på jer. Ej, Fie, jeg tager pis på dig. Du ved du. Hvad laver I ellers? Så spiser vi risalamande. Lise, min dejlige kæreste, kan du huske det år, hvor du fandt mandlen og ventede til, at vi alle andre skulle tømme skålen af risalamande først, inden du sagde, du havde den? Hvad gør I så, når I åbner gaver, Fie? Enten er det den yngste eller ældste, der starter. Det er også altid den yngste, der starter, og de voksne, de skal jo altid sidde og sige: hvad har du fået i gave? Lad os da lige se den. Prøv den lige i. Hold nu kæft og kom videre, så det kan blive min tur. Hvad så, Maja? Er du kamera, for jeg kan bare ikke lade mig smile til dig. Hvad hader du ellers? Når jeg kan høre andre mennesker snorke, jeg hader, når min far snakker i søvne! Gej, du må ikke gå derhen! Gå hvorhen? Hvad elsker du ellers? Jeg elsker at rejse. Min far er ved at blive træt af, at jeg hele tiden siger, at jeg elsker at køre om natten. Det er så hyggeligt, far. Ja, ja. Lige om lidt, så sover du. Hvad elsker du ellers? Ja, at møde jer. Jamen, jeg venter stadig. Birgitte, Maja kan lide mig. Ja, for satan, det må være min stram røv. Hvad så, Morten? Fortæl os noget om julen. Julehjerter, de er svære at lave. Ja, specielt når man prøver at lave dem i et callcenter, hvor jeg arbejdede. Jeg laver julehjerter for helvede! Og så skal min kollega da lige have et billede af mig bagefter. Jeg gjorde det! Hvad har du ellers af råd til julen, Morten? Sæt så meget julepynt i din vindueskarm. Min mor har sådan en stor julestjerne, der lyser ud i køkkenet, og jeg tror hele tiden, det er køkkenlyset, der tænder. Så hver gang jeg går igennem, så tænker jeg, jeg må da lige hellere slukke køkkenlyset. Hvorfor slukker den ikke? Så sluk da for helvede! Nå ja. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg beklager, at jeg ikke har været så aktiv her på det seneste. Jeg har haft virkelig mange afleveringer, jeg skulle se til, at jeg også gået hen og blevet lidt forkølet. Men jeg håber virkelig, at den her episode, jeg gjorde den ekstra lang for jer, så at I lige havde en julegave her, inden det blev den 24. Jeg valgte også at kigge på videoer, der var inden for en uge gammel, så at showet her føltes lidt mere fresh. Tusind tak for, at I så med alle sammen. Jeg smider en ny video ud igen på mandag, hvor jeg snakker om min nytårsminder. Og I er også velkommen til at være med i videoen. Jeg har allerede lavet en Facebook-status, hvor I kan skrive jeres nytårsminder, men I er også velkommen til at skrive det ned i kommentarfeltet, så tager jeg de bedste af jer med. Ha' en rigtig god juleaften alle sammen, og pas godt på jer selv. Det er så svært at være producer de her dage. Han synger blandt andet, hvor min dame, hvor min smøg, hvor mit alkohol. Ja, altså, når man leder ud i ørken, så er det altså fandme lidt svært at finde.